Goddag og velkommen i det grønne. Vi nærmer os efterårssæsonen, og jeg er på vej på sådan en drengerøvstur, jeg har en gang om året op til Sverige, hvor vi skal skyde nogle gæs og nogle ænder. Jeg har indimellem folk i butikken, der spørger, hvad er setup, og hvad bruger du til det, og så videre. Hos os så er folk altid mest interesseret i skyderne, men nu har jeg også lige taget noget af det her tøj på, som jeg bruger. Den jeg skyder med, hvis vi lige starter med det. Det er en Winchester SX4. Piv lækker halvautomat. Jeg har haft den i en del år efterhånden, og jeg har skudt rigtig mange skud med den, lige fra flugtskydningen til ja, 1289, som jeg har siddende på siden her. Der er ikke rigtig ændret noget ved den. Den er så plain standard, som den næsten kan blive, med nogle få undtagelser. Jeg har det her lysende korn på med batteri i. Jeg kom lige nærmere og lige. Nu står vi her i høj solskin og så videre, der er ikke så meget at se på det. Men når det bliver skumring, så kan man tænde lyset i den her ved lige at skrue den der, og så er lyset tændt. Og den lyser altså rimelig godt op i mørke. Der er måske nogen, der har set dem. Jeg har lavet en lille video, som blev afbrudt, der faktisk kom ind, og jeg fik skudt den. Lavet en lille dublé med den på min overunder. Den er jeg blevet glad for. Den er rigtig fin, når det er skumring. Så har jeg i de her miljøtider sat sådan en brass catcher her på. Fungerer super fint. Den er der også nogle af jer, der har set, at jeg har præsenteret før. Men det her det er ligesom setup'et på min halvautomat med den. Og så har jeg vores egen sightsaddle på her. På sådan noget gåsejagt, andejagt osv., så kan jeg godt lide at have lidt forskellige patrontyper med. Og jeg står altid og fumler i lommerne efter den rigtige osv. På den her, der kan jeg lynhurtigt se, hvad for en det er. Lade den op med det, jeg nu engang synes. Jeg bruger sådan lidt forskellige patroner til forskellige ting. Det her, det er en Federal Black Cloud til de lidt lange skud på gæsene. Typisk den første, jeg putter i magasinet, så den er længst fremme, så det er det sidste skud. Men jeg kan også godt finde på, hvis jeg kan se, der er nogle overflyver eller noget, lige smidt sådan en i. Så har jeg en helt almindelig, han er sagt, Bonagi 1'er, 76 Magnum patron. Og så har jeg faktisk også en helt standard 70'er. Ofte kan jeg finde på at have sådan en 70'er i helt små havl, eller en 76'er i 6'er til affangning på vandet. Der kan det være fint. Eller sådan en gås, der løber ud over stubmarkerne. Nu er jeg kommet lidt mere i form, men de kan faktisk løbe stærkt, de sataner. Så til et fangstskud kan jeg godt finde på at have sådan en ekstra. Og den skal bare være lige ved hånden, altså. Det fede ved det her er, når jeg kommer hjem i våbenskabet, så kan jeg rive den her af. Der er faktisk nogen, der har noget velcro på deres jakker også, hvor man godt kan have en ekstra siddende. Men når jeg kommer hjem og skal smide den i våbenskabet, så kan jeg lige smide den, hive den af og sætte den på der. Og den bliver altså siddende. Der er ikke så meget der. Udover det er der ikke så meget at sige til haglbøssen her. Ja, det fungerer rigtig godt. Så var der tørret. Camo er vejen frem, når vi snakker gåsejagt, når vi snakker andejagt, trækjagt osv. Der findes jo et hav af forskellige camo-mønstre. Nogen kan se, at jeg har det her subalpine indenunder. Det er ikke super velegnet, når det er enten stup, eller man står i siv og sådan noget. Så det her waterfowl, det er også fra Sitka, er jeg svært glad for. Nu skal jeg for første gang have det med til Sverige nu her og prøve det. Jeg synes, det har nogle fede features. Det har en god pasform. Det har sådan noget stretch på ryggen, som gør, at jeg har en god bevægelighed og sådan noget. Så det bliver sådan lidt jomfruturen der. Nu står jeg ude i spane solskin, så jeg har lynet op her i siden. Det bliver lidt kinky. Det er altså lækkert. Godt luftigt. Så har de her stropper til lokker, man kan pille af jer på. Synes jeg egentlig er meget fedt. Jeg har bare sådan en snor rundt om, men det her, det fungerer altså også. Der bruges til forskellige ting. Det der, det er til lokkekaldene. Den der skal der også være plads til, en lommelygte og så videre. Jeg hader, at man står derude, og man taber lommelygten, eller ja, underbæren, det er næsten endnu værre. Jeg får lige besøg af græsslåmaskinen. Så det skal jeg teste op. Så må vi se, hvordan det bliver. Jeg prøver at se, om ikke jeg kan skyde noget video deroppe. Også min makker har også det her waterfowl camo her, så prøver vi at se, om ikke vi kan tage nogle billeder og skyde noget video deroppe også. Tak fordi I kiggede med.